Hvor gammel var du, da du blev hjemløs? Hvordan lever du som hjemløs? Hvor sover du, og hvad spiser du? Har du nogen uddannelse? Har du et arbejde? Hvis nej, hvordan tjener du så dine penge? Hvad bruger du dem til, og har du sparet nogle af dem op? Hvad bruger du din dag til? Hvad er dit sociale netværk? Blev det til anderledes, da du blev hjemløs? Hvilke konsekvenser havde det for dig, dit sociale liv og din uddannelse, da du blev hjemløs? Har du stadig kontakt med din familie? Hvis ja, hvad var deres reaktion, og hvordan har de det med det nu? Hvordan oplever du livet på gaden? Hvordan synes du, folk opfatter dig? Får du hjælp på nogen måde? Kan hjælpen blive bedre? Hvordan? Er du lykkelig? Hvad er det, der gør dig lykkelig? Hvordan regner du med, at din fremtid ser ud? Hvis du ikke er hjemløs i din fremtid, hvad vil du så gøre for at ændre det? Hvordan synes du, samfundet hjælper? Er der noget, der kan være bedre? Er det godt? Dårligt? Hvorfor synes du det? Hvordan synes du, politikerne håndterer det?